Der tror jeg, at jeg vil græde efter hver gang nationalmelodien bliver spillet. Under den danske nationalmelodi, fordi det er ikke så tit, den bliver spillet. Begynder at græde, når nationalmelodien spiller. Jeg gad godt at blive så rørt over hver enkelt sejr, at jeg græd efter hver dansk sejr. Det ville være en sindssyg tudetur at være på. Alt efter mange sejre, vi selvfølgelig får. Nok under nationalmelodien. Græde under hver eneste gang, vi vinder en kamp. der vil jeg hellere græde under hver eneste danske sejr. Ja, altså hvis man er blevet nationalmelodien bespillet, så betyder det nok, at man har vundet det hele. Så jeg tror, jeg tager græde under nationalmelodien. Jeg tror, jeg må tage nationalmelodien i virkeligheden. Jeg tror, det vil være lundet, hvis jeg sad og græd efter hver eneste kamp. Så jeg tager nationalmelodien. Så vil jeg klart græde under hver vundne kamp til Diamond Cup. ved nationalmelodien. Ja, den er jo så lidt svær, tænker jeg. Men det kommer an på, hvor mange sejre vi får. Men jeg tror, jeg vil græde efter eller under nationalmelodien. Jeg tror, jeg vil græde under nationalmelodien.